Hej og velkommen til BF Lifestyle. I dag, der skal vi ned og kigge på nogle super fede biler. Det tror jeg i hvert fald. Vi skal ned til Vestjysk Bilhus, fordi de holder åben hus. Og Vestjysk Bilhus er jo kendt for at have en masse specialbiler. I hvert fald noget Ferrari og noget Porsche og sådan noget. Det er i hvert fald det, jeg ser, når jeg kører forbi dernede. Og de holder som sagt et åbent hus arrangement i dag, som vi skal ned og kigge på. Så jeg håber, vi kommer til at se en masse fede biler. Vi er kommet i Lamboen, og jeg har Dennis med i dag. Vi har Dennis med. Og vi sidder altså i Lamboen nu, og har sat kursen hernede til Vestjysk Bilhus. Glæder du dig? Jo, det bliver super fedt. Ja. Og ved du, hvad de har til at holde dig med? Jeg har bare hørt noget Ferrari og sådan lidt, så ja. Jeg glæder mig lidt til at se, hvad der sker. Ja, altså, det gør jeg også. Har du været noget før? Aldrig. Nej. Kom ud i Lamboen. Ja, du havde din første tur af den i går. Ja. Hvordan var det? Det var så fedt. Det var så fedt. Ja. Det er sådan en helt speciel følelse at sidde som bil her. Og det er det bare. Det er helt vildt. Man kan bare mærke, at det bare er skruet sammen helt rigtigt. Ja. Ja. Så. Men vi sætter altså kursen ned mod Vestjysk Bilhus nu nede i Esbjerg. Og så får vi at se, hvad der venter os. Jeg er i hvert fald helt vildt spændt. Alle de kigger bare. Det er så fedt. Nå, vi er altså lige kommet til Esbjerg nu. Og det er for sindssygt. Alle de der, altså alle opmærksomheder på den bil, alle kigger bare. Jeg tror aldrig nu, som man vender sig til det. Og jeg tror aldrig nu, som man bliver træt af det faktisk. For det er bare så en speciel følelse. Så er vi altså fremme her ved Vestjysk Bilhus. Så det bliver lidt spændende at se, hvad der holder herinde nu. Vi har lige parkeret Lambo nu. Og vi ser, om vi lige kan rulle det ned her. Det er Vestjysk Bilhus. Og der holder altså Audi, Porsche, BMW, luksusbiler. Så rimelig meget over det hele udenfor. Så jeg glæder mig lidt til at komme ind og se, hvordan de her nye lokaler er blevet hernede. Men også, hvad der holder indenfor. Så jeg er i hvert fald ret sikker på, at der holder noget Ferrari og sådan lidt hernede. Det her bliver spændende. Det bliver rigtig fedt. Det bliver rigtig spændende. Lad os lukke bilen, og så komme ind og få kigget. Så, Dennis.
Hvad er det, vi står ved? En BMW M4. Ja, hold nu kæft, den er flot, mand. Har du set taget? Ja, det er carbon. Ja. Ja, spoiler, det er carbon. Det fede ved den BMW der, Dennis, ikke? Det er faktisk lige som du lige sagde, der er faktisk kun lavet 60 på verdensplan. Er den BMW? Ja. Og den ene, der står her, jeg tror faktisk, det er nummer 46 ja. Ud af 60. Og den står altså her. Og det allersygeste ved den BMW her, det synes jeg er, at den fra fabrikken af kommer ud sådan her. Og så ligner det noget, der er skabt til en bane. Det er fedt. Ja. Fuck, den er fed, mand. Slap af, den er fed. Ej, prøv lige, taget. Fuck, jeg er helt vildt, hvordan den sælger der. Også fordi, at den blå farve kontra den her carbon, og det ser virkelig fedt ud. Altså, BMW'er, sådan nogle specielle modeller, de skal være blå, synes jeg. Ja. Ja, det kan bare et eller andet. Og så den der dybe farve, den har. Ja. Det er sindssygt. Det er sindssygt, den er fed, mand. Det er helt sindssygt. Og så en Ferrari. Ja. Det var den, jeg skulle have en tur i. Ja. Fedt. Det kan vi godt. Jeg har også en Tibesi. Hvad? Jeg har også en vision i. Hvad er der i? En vision. Nå. Når ja. Vi kørte der på jordtræning, så siger den så, pas på, fordi man kører for hurtigt. Pas på, du kører for hurtigt. Nu siger du kører en Ferrari. Det er for sjovt. Men det er en sjov, den er faktisk ikke, når den står her, den er faktisk ikke så stor. Den er faktisk mindre, end man lige tænker. Jeg kan huske, jeg så den nede i Esbjerg by engang. Der virker den jo kæmpe, men det er jo fordi, den kom ud i, ja, altså ud i gadebilledet. Den er jo stor. Ja, BMW'en er monster. Men lyden af den. Det er fuldstændig sygt. Ja, det lyder bare sindssygt godt. Det er helt vildt. Den skriger bare. Den er fandme fed. Nå, fuck, den BMW der, den er fed. Brian, er det den næste? Får jeg aldrig råd til. Men der er jo bagsæder i. Det er en familiebil. Hold. Ja. Ja. Det er sådan en, jeg skal have som familiebil. Og jeg tror, man sidder godt i de sæder her. Prøv at se, hvor meget skål og sådan noget der. Jeg tror virkelig, de fanger en godt. Prøv lige mærke til det her. Også, der er huller her. Ja, det er fedt. Jeg tror fandme, de kommer til at gribe godt. Det tror jeg også. Jeg tror, den er virkelig sjov at køre i. Jeg synes, det er mega fedt her ved taget. Jeg synes virkelig, det er en fed detalje, hele taget der i gulvfiber. Og så bare fordi det spiller godt, og du ved, der er en god sammenhæng hele vejen rundt. Jamen, på bilen. Det er lige præcis det. Hvis jeg skulle bygge på sådan en bil her, så havde jeg skiftet bagklappen ud til carbon også, og jeg havde skiftet kølhjelmen ud til carbon også. Så synes man, jeg har fået et helt design med det. Jeg tror, det jeg har gjort, det var, at jeg satte en diffuser på i carbon i stedet for, og så en motor. Fordi jeg synes, hele, hvis du tager hele bagklappen, jeg tror, det bliver for meget. Så er jeg så og der er jo diffuser på, så bare sæt den lidt mere aggressiv på. Ja, måske lidt mere time-attack-agtigt. Ja, lige præcis. Det vil virkelig gøre meget. Hvad synes I derude om den her BMW M4 her? Er det noget for jer? Kommenter med i kommentarfeltet. Så vidt jeg ved, så er det med køling og varme i sæde om okay. Bag i også. Det er ministervogn. Det er bare en ministervogn. Du har 470 hester BMW. Har du? Ja. 470 hester. Og den der har omkring 500. Så det er derfor. 520. Ja. Det er lige mærke til en fed detalje på den her. Prøv at lægge mærke til skiven. Ja, for helvede, mand. Fuck, de er store. Men prøv at se foran. Prøv at overveje at se den i dit bagspejl. Åh, Jesus. Det går på motorvejen, ikke? Og så man ser den bil, der er. Med, altså, så ligger blind op. Så tror jeg, man får lyst til at holde den til siden, i hvert fald. Men altså, uanset hvad. Jeg kan ikke lade være med at kigge på BMW'en. Den fanger virkelig så meget. Ja, det gør den faktisk. Det er faktisk vildt. Det er jo det der, det er totalt Need for Speed. Ja, altså, det er jo lige præcis Need for Speed. Ja, lige præcis. Kan du huske BMW'en? Ja, det kan jeg. Den var møg fed. Jeg ved ikke hvorfor, men der er et eller andet ord. Jeg kan ikke gå for den bil her. Den er sindssyg. Og det fede er, der bare carbon overalt. Ja. Det gør. Jamen bare detaljer. Prøv lige at se lakken. Hvor dyb den her blå farve her, den er.
det er jo helt vildt. Jeg tror slet ikke kameraet opfanger, hvordan den ene side virker. Jeg tror slet ikke, man kan. Og så det blå syn. Er der blå? Åh, ja, det er der sgu da også. Fed detalje. Blå syn. Og så står der også der. Nummer 46 ud af 60. Åh, ja. I det syn. Fedt. Det er faktisk også en fed detalje, og det er, at der er blå og røde syninger. Og det er der også i, det er der også i selerne. Ja. Så det er ligesom, du ved, det der M. Ja. Jo, det er faktisk fedt. Det har jeg ikke set i selerne, faktisk. Ej, det er fedt. Mm, det er mega fedt. Så kan man bare se det M. Så rød, og så mørkeblå og lysblå. Ja. Sådan. Men hvad fanden vil du så helst der? Ferrari eller BMW? Jeg tror faktisk, jeg vil have BMW'en. BMW'en? BMW'en, ja. Jeg er sådan en type, jeg kan godt lide at sådan holde mig lidt tilbage og være lidt i baggrunden. Og hvis jeg kommer en knaldrød Ferrari med rødt hår, jo. Helt ærligt. Okay, du sagde det. Ja, ja, yeah, I know. Meget dybt, det kommer lige fra mit hjerte. Helt dybt, helt ned i lungen. Det går videre i dag, Klasse. Så fandt skiltet lige. Du ser meget hurtig ud. Ja. Altså, jeg kunne virkelig godt. Det er også en hurtig video. Vi bliver nødt til at lave en video en dag. Ja. Hvor vi begge tror sådan hjem der på og slikker og kører i den. Ja. Jeg tror, vi vil få en del opmærksomhed. Det igen, jo. Står med sådan en gammel Abarth her. Fuck, den er fed. Prøv lige at komme om bagved. Prøv lige at se. Sådan en nuttet lille motor, der ligger herom. Prøv lige at komme. Fanden, mand. Tak. Ren nostalgi. Hvad? Ren nostalgi. Det er altså, det er sgu lidt sjovt. Og så prøv at lægge mærke til den lille bitte filter, der ligger lige op præcis. Og lille filter deroppe? Deroppe. Ja. Ej, hvor det sjovt. Ja. Så det er... Spar Dennis. Skal vi have sådan en Abarth der? Ja, det tænker jeg. Den er altså... Jeg tror virkelig, man får meget opmærksomhed, at vi kan køre den der. Ja, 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 for satan da. Super fed vogn, super fed. Ja, den er... Den er sgu lidt fed. Du sagde, bilen sagde? Hun. Står vi hen ved en Audi RS5. Men sådan en her, det er lidt af en kronebil. Ja, ja, det er nemlig altså, det er nemlig det. Hvis den har været i hardtop, så har det været noget helt andet. Så er det noget helt andet. Hvis jeg kigger på den her bil, så vil jeg nok forbinde med, at det var en tøs, der kørte i den. Ja, det er det første, man tænker. Uff. Så er der gang i en. Der er brand i en. Jo. Hvad så, Brian? Er det sådan? Det lyder rimelig godt, ikke? Ja, det er godkendt. I en familiebil, ikke? Ja. Det er en ny familievogn. Ja, det er fedt, det der. Når kronen siger, man skal købe sig en stationcar. Ta-da! Så skal man have noget, der laver noget torden. Ja, lige præcis. Og det gør den der. Sindssygt, det har levet op til forventningerne, har det ikke det? Der er i hvert fald der er nogle sindssygt fede biler hernede. Og jeg håber, nu har vi ikke lige gået hele butikken igennem og sådan noget, fordi at vi har gået rundt og snakket og hygget og fået noget at drikke og lidt at spise. Men jeg tror, vi sætter kursen hjemme nu, så vi går ud og får startet Lamboen op. Is that a Lambo? Is that a Lambo? Dude, it's a Lambo. It's a Lambo. Oh. What? Så er vi kommet i bilen igen, og ja, det er altså blevet rigtig, rigtig mørkt, så jeg ved ikke, hvor meget I kan se os, men Dennis, har det ikke været fedt? Det har været så fantastisk, det har været super fedt. Det har været mega fedt at komme ned og se de her nye lokaler, som Vestjysk Bilhus har fået, og ja, se alle de der fede biler her, som han har holdt eller noget. Der er i hvert fald noget at kigge på.
Ja, så jeg synes bare, det har været en legendarisk dag. Altså, vi så den her M4 her. Med ja, den der... det var simpelthen mega fed. Og så, prøv at tænke, der er kun lavet 46 af dem. 60. Ja, der er lavet 60 af dem, det var, og det var nummer 46. Ja, lige præcis. Ja. Ej, det er så vildt, ja. Det er helt vildt. Og vi har haft fornøjelsen af at stå og kigge på den, og kigge indeni, og rent faktisk bare være i nærheden af samme bil. Ja. Og det er ikke lige hver dag, man får lov til det. Nej, overhovedet ikke. Og så alle de andre biler, som også var dernede. Altså, en ting, som jeg synes, der var rigtig fed, det var den der Abarth. Ja, det var altså... Den, mega cool. Ja, den er fandme han også. Det. Jeg ved ikke, om den er han. Jamen, den er fandme lidt han. Ja, okay, altså, lidt, den er, der er lidt han, men på en sjov måde. Ja, lige præcis. Og så, ja, Ferrari. Det går man heller aldrig galt med, jo. Ej, super fedt. Og så var der altså en masse Porsche, Audi, BMW og Mercedes, Volvo og så videre. Altså, der er virkelig biler i en helt anden klasse dernede, end man ser ved en almindelig forhandler. Ja, lige præcis. Også det. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til den sorte Maserati, der holdt den. Jo. Ah, det ja. Uff. Ja, det tror jeg faktisk, jeg fik den ikke engang filmet, men det er en super fed bil. Ja. Helt vildt. Og det er også igen en bil, man bare aldrig nogensinde ser. Ja, jeg har set én Maserati i mit liv, ud over den her. Ja. Det er crazy. Det har været en syg dag, og helt fantastisk at være ude i Lamboen igen. Altså, det får vi altid at smile på læben af. Ja, det gør vi sgu. Det kan vi ikke komme udenom. Jeg vil lige slutte dagens video af her, og så vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Og så synes jeg da, at I skal huske at subscribe, og så lige give den video her et like. Og så ses vi altså bare til meget mere i fremtiden. Vi ses! Yeah.